Nu vil jeg gerne fortælle om skriftsprog. Det er et ældre digt, men det kan være nemt nok at forstå som moderne læser. Man skal bare slå nogle få ord op. Det er et digt, der rimer. Det er A, B, A, A, B. Der er mange sammenligninger og billedsprog i digtet. For eksempel min sjæl flagede op som en lind, og en tordenkaskade. Ja, det var som sagt A, B, A, B digt, altså som det er den måde det er sat sammen på, ja. Og hvordan det rimer. Og så har vi også noget om hvad for et slags digt det er. Og der vil vi kalde det, vi har valgt at sige at det er et lyrisk digt. Altså det beskriver, så mange symbolistiske digte er, så beskriver det hele stemningen i haven og følelserne og det er en lille hverdagsting. Altså det er jo ikke nogen stor historie det her, men alligevel så får de til at fylde ret meget, selvom det er en meget almindelig historie. Og det beskriver meget, altså digterens oplevelse med den her. Men altså de er selvfølgelig i haven, men det er lige så meget en slags i hans tanker det hele foregår digtet. Ja, så man føler meget hans følelser og tanker om hende kvinden her for eksempel. Og det kan man også læse sig meget frem til. Så det er et lyrisk symbolistisk digt. Ja, så har vi også noget om den røde tråd, altså selve fortolkningen af hele det her digt. Man kan sige at digtet det handler jo om erotik og kærlighed. Og det er faktisk også den røde tråd gennem hele digtet. Hvordan de bliver mere og mere opfanget af hinanden, og hvordan de tiltrukkes af hinanden. Men alligevel på et plan, så der kommer så meget andet ind i det. Altså det vil hele tiden faktisk lidt væk fra det. Så derfor bliver det ikke for meget af erotik i det. Og der er altid et eller andet spænding i luften, som frugthaven også er med til. Så vi vil nok, vores fortolkning er nok, at det her det handler om en mand og en kvinde i en have, meget konkret, som er meget forelskede i hinanden, og virkelig, altså meget intense inde i haven, om hvordan de krammer og kysser, og så videre. Og det er også den røde tråd, der løber igennem alle 7 strofer. Ja, Sofus Clausen, som har skrevet det her digt i en frugthave, er en af de helt store forfattere inden for symbolismen, altså inden for genren symbolisme. Og han har blandt andet været med til at gøre det ind, altså få symbolismen til op at køre. Og han er faktisk født i 1865. Han er født på landet, så han er med en far, som var landpolitiker. Så han har altid været meget inde i politik og den der lidt kulturelle verden. Hvor hans far har været redaktør på et blad, blandt andet en avis, sådan en meget lokal avis. Så det der med at være inde i den verden, det har han altid sådan beskæftiget sig med og fået meget stort syn på verden. Og han var blandt de unge forfattere, som bestemte sig for at boykotte det moderne gennembrud, fordi at han synes det var lige så vigtigt at gå ind og fokusere på sjælen, altså det indre. Og det ser man også her i en frugthave, hvordan, som Johan lige har nævnt, at det er meget tankerne, der får frit spil. Altså det er meget tankerne og det indre, som de er mest fokuseret på, hvor der meget kan være lige meget. Altså. Så han var en af de helt store forfattere, og det synes vi er vigtigt at få med. Ja, nu har vi perspektiveringspunkter, der har vi valgt at perspektivere med nogle andre historier. Der har vi valgt syndefaldet. Det har vi gjort, fordi det er mest de konkrete ting, som det er en frugthave og paradishave og mand og kvinde og sådan lidt, det er også lidt det forbudte og sådan. Så har vi også taget drivhuset, som vi har læst i klassen. Og det er også det samme med de konkrete ting, og
Der er også det første kys, og det får vi jo ikke at vide i en frugthave. Der får vi jo ikke at vide, det er det første kys, men vi kan i hvert fald gå ud fra, at det er det første kys imellem de to personer. Og så har vi også fru Marie Grubbe, har vi også valgt at sammenligne med. Og det har vi gjort, fordi at det er mest for tiden, og sådan, det er også igen det med kærligheden og erotik og det seksuelle og det er specielt måde, den måde det er skrevet på, og hvordan alt det erotiske det bulmer frem i historien, i hvert fald fru Marie Grubbe. Også i drivhuset, hvordan det er, altså drivhuset, det kunne lige så godt være frugthaven, og hvordan de er derinde, og hvordan omgivelserne bliver meget sammenlignet med hinanden, hvor meget det faktisk betyder. Og det går i hvert fald i Syndefaldet og i drivhuset, der er det meget det, der også spiller noget, helt ligesom i en frugthave, hvor fru Marie Grubbe mere, som Johan lige sagde, er tiden og sted, og ikke så meget sted, mere tiden, altså perioden det er skrevet i. Okay. Det var alt for os, og nu vil vi bare sige tak, fordi at I gad at lytte. Eller vil lytte til vores fremlæggelse, og vi håber vi nød det. Og vi håber selvfølgelig, at det er til 12-tal. Ja, det gør vi. Kan I have det? Jeg hedder Andreas. Jeg hedder Johan. Det var alt for os. Ready, Eddie.